Hvad så alle sammen, og velkommen til dagens video, hvor at vi skal lave en NBA-quiz. For godt og vel et år siden, tror jeg cirka det var, da jeg startede min YouTube-kanal, der lavede jeg en 2018 top 100 spillere i NBA. Og sådan en ville jeg gerne lave igen, men jeg kan kun finde top 50. Den hedder top 100, men jeg kan se, at man kun kan få 50 point. Så ved jeg ikke, om når man har sat de her 50 spillere ind, om der så kommer 50 mere. I don't know. Men sidste gang, der fik jeg 93 ud af 100. Det er 93%, godt regnet ud. Og i år... Altså nu er det ved at være noget tid siden, jeg har set NBA selvfølgelig, fordi sæsonen ikke er i gang. Men jeg håber da på at kunne få omkring i hvert fald 40-45 rigtige som minimum. Men jeg lægger selvfølgelig link til quizzen nede i beskrivelsen, og jeg håber, I vil tage den sammen med mig og skrive ned i kommentaren, hvad I har fået. Ellers håber jeg bare, at I nyder videoen, og vi skal i hvert fald bare i gang. Og her er den, boys, som I kan se, hvis jeg lige går tilbage her. Top 100 NBA Players 2019. Man leger kun 50. Man kan max få 50 i score. Så... vi må bare prøve. Der står det top 15 minutter. Jeg ved ikke, hvor hurtigt det kommer til at gå, men hvis det kommer til at gå for hurtigt, så laver vi måske en anden også. Så lad os bare komme i gang. Først og fremmest, LeBron James, han spiller jo i Lakers nu, så han starter vi med at skrive der. Durant må være nummer 2. Davis nummer 3. Harden 4. Stille og roligt derudad. Steph Curry, Westbrook. Jeg håber virkelig, at jeg bare kan få lov til at skrive Giannis. Nej. Han til Antetokounmpo. Antetokounmpo. Jeg ved ikke. Giv mig lige et sekund, så søger jeg lige mig sammen på Google. Okay, jeg tror, jeg har den. Antetokounmpo. Ja, der var den. Giannis stærk. Raptors, det må være Kawhi Leonard. Stor trade, der skete der her til sommer. Kawhi Leonard for DeMar DeRozan Celtics. Kyrie Irving, Rockets, Chris Paul, Spurs, DeRozan. 76ers, most similar to Embiid. Blazers, Lillard, Warriors, Thompson. Nej, så er det Green. Cousins. Okay, Cousins er faktisk helt deroppe. Oladipo. Må simpelthen være der. Carl Anthony Towns, Jimmy Butler, Utah Jazz. Jeg er spændt på, om det er Mitchell, der er så højt op. Det er det faktisk. Sindssygt højere end Ben Simmons også. Celtics nummer 2. Gordon Hayward. Og ellers så er det nok Al Horford. Tatum. Okay, Tatum er højt op, mand. Jeg ved ikke, om Porzingis er på her. Det er Pistons. Så må det være Drummond. Blake Griffin spiller selvfølgelig Pistons. Nu skal man også lige have en Spurs. En spiller mere for Spurs. Aldridge. LaMarcus Aldridge. Hornets. Kemba Walker. Nuggets. Jeg ved ikke engang, hvem der spiller i Nuggets. Det går Jokic. Jazz. Gobert. Suns. Har simpelthen en god spiller. Min arm gør en. Devin Booker. Wizards. John Wall. John Wall simpelthen under Booker. Matt Cullen. Spiller mere for Pelicans. Jeg tror ikke det er Rondo. Det er det heller ikke. Har Pelicans lige hentet nogen? Hvorfor kan jeg ikke lige huske det? Det kan jeg sgu ikke. Jeg ved Bradley Beal er her. Og så er det en der er bedre end ham. Mirotic er det heller ikke. Dallas Mavericks. Kan jeg vide, om de har rookies med? Hvad har de? Okay, der er... De andre Aiden. Hvorfor er han ikke med? Det ved jeg ikke. Mavericks. Smith. Junior. Harrison Barnes. Der er en mere fra Mavericks. Hvem i alverden kunne det være? Hvis det er Nowitzki, så er det et eller andet galt. Nowitzki. Ja. I don't know. Er jeg ondt over det hele? Harris for Clippers. Overvolvende Jordan. Ja, det var ham. Okay, og en mere for Clippers. Hvem i alverden kan være for Clippers? Lou Williams. Ja, der er Raptors. Ibaka, var det ikke? Kyle Lowry selvfølgelig.
Heat. Whiteside. Raiders. Nej. Timberwolves har også en mere. Desperate Wiggins. Grizzlies har en. Gasol. Conley. Hvor har min arm? Otto Porter Jr. Porter Jr. Okay, jeg er på 44 nu, og nu er jeg begyndt at gå lidt ned. Millsap, han må være på der i Nuggets. Pacers. Pelicans, det ved jeg godt, hvem er det her holiday. Yes. Okay, Heat. Heat har en eller anden. Pacers har en eller anden. Wizards, Knicks, I don't know, man. Skal vi stoppe den her? Vi mangler 4 spillere. Jeg har cirka 92% rigtigt. Tror jeg. Uden rigtig at gå vejen. Men lad os lige se. Percentage. 92%, det har jeg sgu fint med. Så ja, lad os stoppe den her og sige, at vi kigger, hvem det er. Dragic selvfølgelig fra Heat. Turner fra Pacers. Dwight Howard fra Wizards. Og Kevin Knox fra Knicks. Okay, fint. Og her er der en quiz, som lidt flere spillere godt kan lide, eller quizere, hvis man kan sige på den måde. Den ligger selvfølgelig også link til i beskrivelsen. I kan sige, når I skriver jeres kommentarer, så skriver quiz 1, quiz 2. Men det her, det er simpelthen de 10 bedste spillere på hver position. Og hvis vi starter med selvfølgelig point guard, Curry, Westbrook. Jeg håber ikke Harden står der. Nej, det gør han ikke. Han er derovre. John Wall, Kemba Walker, Irving. Det er faktisk lidt mere spændende, den her. Fordi der er ikke rigtig nogen hints, jeg skal bare komme på dem, jeg synes, der er bedst. Lillard, Holiday, hvem er nummer 4? Hvem skulle være over dem der? Vi kører lidt videre, så vi lige får nogle navne på, og så kan vi tage dem til sidst. Mitchell, han er vel... Nej, han er shooting guard. Okay. Rondo måske? Nej. Point guard, det er der. Burde være god. Power forward. Blake Griffin. Den er langt sværere, den her, boys. Den er langt sværere. Den glæder mig til at høre, hvad I får, fordi at når der ikke er nogen ledetråd, hold eller sådan noget, så er det godt nok svært. Men der... Nej, man kan ikke gøre... Nej. Ja, så må vi jo bare tænke os om. Bradley Beal må være shooting guard play. Thompson, Draymond Green. Otto Porter var der selvfølgelig. Jeg håber, I nyder baggrundsmusikken her nu, når jeg er lidt stille. Personligt har jeg ikke selv noget musik, så det virker bare lidt akavet. Men jeg flækker, hvis Tivt også i tænder på. Det er han heller ikke. Conley. Nej. Jokic. Nej. Okay, hvem er det så, vi mangler at prønke os? Vi mangler Karl Lauri, selvfølgelig. Han er nummer 9. Okay. Chris Paul, selvfølgelig. Og nummer 10, hvem er det? Så tænker rigtig hårdt. Lonzo Ball. Nej, okay. Det er næsten også åbent meget. Ja, det ved jeg sgu ikke så. Men sjovt, at Klay Thompson kun er den femte bedste shooting guard. Jeg kan slet ikke se, hvem der ligger nu. 2, 3, 4. DeRozan. Kawhi Leonard, han går nok ikke som... Nej. DeMar DeRozan. Jeg ved, om Gordon Hayward han er der. Det er han. Han var derovre. Gordon Hayward. Brown. Al Horford, han må være over som power forward eller center. Han var center. Bedste center i ligaen. Who dat? Okay, jeg får lige nogle flere navne på her. Towns. Butler, han må da være nummer 10, så. Nej, han er shooting guard. Nå. Wiggins. Han er der heller ikke. Hvem er det, jeg glemmer af gode point guards? I sidder sikkert derhjemme og siger det højt lige nu. Hjemme i jeres hoveder. Oladipo må være 3'er.
I hvert fald, ja. Eller, det er lidt en anden, en anden boldgade, det her, gutter. Hmm. Jeg vil virkelig ønske, at jeg bare... Doncic? Nej, han er stadig med. Jeg ved ikke, om Harrison Barnes ligger over et eller andet sted, nej. Giannis, nummer 3 derovre. Han havde fuldstændig glemt. Måske kan jeg bare ikke stave til hans navn. I don't know. Jeg sidder stadig og tænker på sådan en god shooting guards. Og jeg vil bare gerne have ham den sidste point guard på. Jeg ved simpelthen ikke, hvem det er, at jeg mangler. Så jeg tænker... Reggie Jackson. Nej. Mark Elfos. Nej. Nej, så er det sådan, nej. Hvem? Der er et eller andet hold, hvor jeg bare glemmer 100% at tænke over, hvem det er. Rondo havde jeg skrevet. Rubio? Nej, det havde jeg også været lige godt nok. Hvad er det for et hold, jeg tænker, jeg glemmer? Jeg må glemme et eller andet hold. Og når jeg har point guard i niveau, så kan jeg slet ikke tænke på de andre positioner overhovedet. Beat er den bedste center i ligaen. Fedt. Dwight Howard er der ikke. Turner er der heller ikke. Gasol er der heller ikke som center. Så begynder jeg sgu at være tom for center. Valanciunas. Jeg ved ikke, hvordan man stadig har snakket om Valanciunas. Det må I ikke spørge mig om. Jeg vil bare så gerne have den der... Den der point guard færdig. Hvad er det for en point guard, jeg mangler? Jeg sidder og kigger på alle spillerne, og så tænker jeg, hvilket hold spiller for, hvem er deres point guard? Tobias Harris. Nu har vi næsten alle power, eller small forwards. Der mangler vi også en. Iguodala var det ikke. Kevin Love er i hvert fald power forward, tænker jeg nok. Okay, hvem er den bedste ud over de fire der? LeBron James, Kevin Durant, Giannis, Kawhi Leonard. Og så må det vel også være en i hvert fald forholdsvis stor stjerne. Jeg skulle begynde at løbe tør. Jeg vil gerne stoppe den her, men jeg vil også gerne have flere. Lige nu ligger vi på ikke særlig mange procent. 74%, det er ikke godt nok, Lasse. Men det er godt nok meget sværere. Meget sjovere quiz også, fordi at den er lidt sværere. Det var ikke marketing. Jeg sidder bare og prøver at løse nu. Det er selvfølgelig Paul George. For satan. Paul George, og den er færdig nu. Okay. Schrøder er ikke top 10 point guards. I hvert fald Atlanta Hawks. Scary Terry. Rozier er det heller ikke. Okay, point guard, den er godt nok ked af, at jeg ikke kan komme på den sidste. Terry Rozier. Er det bare en eller anden, som jeg bare glemmer? Det er ikke George Hill. Nej. Okay. Den tror jeg sgu ikke, jeg får på let slip. Nej. Middleton var der heller ikke. Så sidder jeg bare og skriver spillere, som jeg bare synes skal være. Ingen anelse om, hvem det er. Vi stopper den her, gutter. Vi stopper den her og kigger lidt på det. D'Angelo Russell. Han er sgu da ikke den 10. bedste point guard lige igen. CJ McCollum glemte jeg. Lou Williams glemte jeg. Jo. Eller Marcus Aldridge, Julius Randle, Paul Millsap, Aaron Gordon, Kyle Kuzma. Okay. DeMarcus Cousins.
Nikola Jokic, Clint Capella og Hassan Whiteside. Ja, okay. Nå, jeg er derovre gennemsnittet. Og jamen, og tusind tak, fordi I vil se den her quiz-video. I må selvfølgelig gerne like den, hvis I godt kunne lide den. Skriv ned i kommentaren, hvis I godt kunne tænke jer at se flere. Og husk også at skrive ned i kommentaren, hvad I fik i de to quizzes. Og ellers så er jeg ikke så meget at sige andet end, at I skal huske at subscribe til kanalen. Vi skal lige være især. Og ellers så ses vi også bare i næste video.